Det står der. Ja, goddag. Vi spiller sådan set. Jeg kan ikke rigtig huske, hvad jeg er inde på. Jeg tror, jeg er inde på noget, der man kalder for Hunger Games. Nej, ikke Hunger Games. Sådan noget helt andet. Det hedder... Skal lige se det. Ja. Jeg kan ikke huske det lige meget. Nå, den er ikke startet endnu. Hack! Nej, det er den ikke. Det er pisse underligt, det der. Hvad? Han hackede, så det tror jeg. Hvor er det irriterende, det der. Jeg tror, han hacker. For den står ikke på en rigtig blok. Okay, jeg er pisse dårlig til det der. Grunden til at jeg ikke siger noget, det er fordi... Jeg tror, det er ikke det der. Okay, han var sny til det der, synes jeg. Jeg synes, jeg er god. Læk. Jeg håber, I også kunne se det der, for det var mega noget. Okay. Jeg synes godt nok, de er gode. I hvert fald fedt, hvis man kunne have 2 blokke i Minecraft. Så ville det være lidt ligesom stikbold, og jeg elsker stikbold. Jo, det kunne ellers være sygt, hvis jeg havde dræbt dem der. Okay, jeg går lige ud på hangarskanonen. Nej, du kan se, det er faldt ud over. Nå, det er ikke det, der er det vigtige. Det er at dræbe ham, det der. Nej! Nej! Hvor jeg ringer til det her, eller hvad man nu siger. Se der. Altså. Ja, den egentlig. Og ja, det kan godt være, at der er nogen, der er interesseret i at vide, hvad min texture pack hedder. Den hedder Traditional PG V2. Jeg gider ikke at sætte link. Jeg vil godt gøre noget for jer, men jeg skal lige vide. YouTube er ikke noget permanent for mig endnu. Men jeg tror, det bliver, når jeg bliver større. Og i stort gear. Og så skal vi prøve noget Hunger Games. Eller... Minecraft. Chat with strangers.
Ja, vi tager nogle survival games, og der tager vi hop 1, den kan jeg, eller der er ikke noget galt med de 2 hoppe. Det er det samme spil der i dem, så, eller jeg er bare vant. Hvorfor tager de ikke bare den? Okay, det er fordi den her, den er pisse irriterende. Jeg læser det aldrig. Det kan godt være, at der står det, så tror jeg ikke det gør, men det kan godt være, det gør. Eller man skal ikke afsløre, hvor man dypper hen. Men jeg elsker. Nej, lad være. Det der, det er godt for min computer. Nej, lad nu være. Lad nu være. Jeg skal løbe om lidt. Jeg skal løbe om lidt. Sådan der. Så fik jeg lov til at løbe. Jeg tager ikke skibet, fordi det er et spot. Alle tager nærmest. Jeg skal lige være sikker. Okay, så skal jeg bare derhen på den der. Vandbobler. Nej, det er ikke vandbobler, lige meget. Og jeg elsker Minecraft. Det gør virkelig. Jeg skal bare slå med. Det er min familie, der er meget irriterende. Kan man godt sige lidt. Og ja, jeg vil ret gerne hen til det skib, men jeg kan se ham den anden går derhen, så skal jeg nok ikke. Men jeg tror den her ø er god. Det håber jeg virkelig også, og det mener jeg også. Der kan jeg se, der fik vi lidt af godt, ikke? Og jeg håber den kommer ud i dag, den 26.2.2015. Nej! Ja, okay. Ja, det der, det kunne jeg også. Det bedte jeg nærmest om. Lad os lige se. Jeg tror, vi afslutter den. Ja. Nu. Nej. Men vi kan nok godt lige nå en til. Map whistle for den. Den kan det overhovedet ikke. Desværre, jeg kender den ikke. Jeg har kærlighed til Minecraft, men jeg ved det simpelthen ikke der, den her. Jeg tror ikke, jeg har været inde på den, men ja, det er ikke en, jeg sådan lægger mærke til, jeg elsker. Så skal vi bare. Vi går bagud, men jeg lader som om, at de andre skal tro, at jeg går derhen. Nej. Min Minecraft crasher. Hvilket er mega irriterende. Der er jo nærmest ingen kiste i den her bane. Det er jo sygt svært. Det er jo meningen, det skal være nemt. Eller nemmere, mener jeg. Hvis man kommer længere hen i banen, så bliver den lidt nemmere. Her. Der kan jeg allerede se, der er der en. Okay. Tak for boost. Okay, jeg er på skyderen. Jeg kan. Ja. Desværre, jeg ved det godt. Det kan godt være, at det var en dårlig video, men hello. Lad være med at kritisere den og sige, stop med at lave det der. Du er pisse dårlig. Det kan godt være, at min stemme falder for, at der er dårlig. Det vil jeg nok falde for, hvor dårlig, hvis jeg var en anden person. Jeg har jo bare sådan en person, når jeg optager, så bliver min stemme alt for lys. Og så er der ikke så meget andet at sige. Ja. Glæder jeg til en til episode. Jeg vil være rigtig glad. Hvis I abonnerer mere. Subscriber hedder det faktisk på engelsk. Jeg tror nok det var det. Sådan.
Så der er igen energi